Hej, jeg hedder Laura Jørgensen, og jeg går i 10. klasse på Klostermarkskolen. Jeg har gået på Skansvej skole i Nørresundby, og jeg har valgt at gå i 10. klasse, fordi jeg vil blive fagligt bedre, inden jeg skal på gymnasiet. Altså først, der var jeg lidt nervøs for at starte i en ny klasse, for det har jeg aldrig prøvet. Men jeg er rigtig glad for, at jeg har taget det her valg, og det har jeg ikke fortrudt. Altså, det var min mors kollega, der hørte noget om Klostermarkskolen, og så anbefalede de, og jeg synes, det lød som en spændende skole, så jeg kom til et møde for at høre lidt om det, og det synes jeg lød rigtig spændende. Men det sociale, det fungerer rigtig godt, men jeg troede egentlig ikke, at det ville være så nemt at få så mange venner, men det er virkelig nemt. Hvis man bare er lidt imødekommet, så kommer det helt af sig selv. Der er intet problem der. Jamen, jeg vil sige, at det er en rigtig god skole, både fagligt og socialt, og jeg er sikker på, at personen vil føle sig velkommen her, og at personen ikke vil komme til at fortryde det, fordi at det har jeg i hvert fald ikke gjort, og jeg er rigtig glad for at gå her. Så det tror jeg også, at den, jeg vil sige det til, gør.